dag skal vi spille noget, der hedder blocks.io. Altså .det. Jeg tænker bare, at vi går i gang. Okay, så men den her cube går det ud på. Eller har jeg hørt om. Og så skal man bare bygge sin verden op. Jeg vil gerne dræbe ham der. Okay, der dræbte jeg ham lige. Okay, jeg har lige dræbt en og fundet ud af det. Man skal åbenbart ikke bare gå ind i dem og tage noget af dem. Man skal gøre, så det går ud sådan her. Og så kan der nogen, der kan gå ind igennem det. Og så dør det, men det var alt fra den her video.